er det der videnskabsteori egentlig for noget? Oplægget, I nu skal til at høre, kan måske være med til at give et lille hint om, hvad det er, det egentlig drejer sig om. Og hvis ikke, ja, så har I fået 10 minutters tegn at fortælle. Videnskabsteorien stiller spørgsmål til, hvad det er, vi kan kalde videnskab, og hvad det er for noget viden, vi beskæftiger os med. Det undersøger altså videnskaben selv. Det skal være med til at skabe refleksion over, hvad det er for nogle præmisser, man undersøger noget bestemt indenfor. Videnskabsteorien kan, hvis den altså er velfunderet, være med til at skabe god rygdækning i forhold til forskning, undersøgelser og deres konklusioner og argumenter. Men det kræver, at man har beskrevet og defineret de videnskabsteoretiske præmisser, som projektet eller andet arbejde beskæftiger sig indenfor. De er nemlig med til at få både læsere, forskere og alle mulige andre til at forstå, hvorfor det er, der er taget de valg og fravalg, som der er. Vi er nu klar til at liste 4 begreber op, som er vigtige inden for videnskabsteorien. Det første, der kan nævnes, er ontologien. Her beskæftiger man sig med, hvordan verden fra det valgte videnskabsteoretiske synspunkt ser ud. Altså, hvordan den hænger sammen. Er vi individer skabt af diskurser, eller er vi nogen, der har en kerne? Er der en verden uden for det, vi erfarer, eller ej? Det handler altså om, hvordan verden fra et videnskabsteoretisk synspunkt ser ud og er konstrueret. Det næste er epistemologien. Her handler det om at finde ud af, hvordan den her verden i ontologien kan erkendes. Hvad er det, der her kan kaldes viden? Man bestemmer sig altså for, hvad det er for nogle briller, man ønsker at tage på, når man vil undersøge verden og dens fænomener. Næste i rækken er aksiologi. Her handler det om, hvad det er for nogle normer og værdier, der ligger bag det, vi vil undersøge. Hvorfor er det, at vi har den erkendelsesinteresse, som vi har? Som rosinen i pølseenden kommer metodologien. Hvordan er det så, man får undersøgt det her genstandsfelt? Disse valg skal være overvejet i forhold til, hvordan man ser verden, hvad man kan se og sige noget om, ifølge ens videnskabsteoretiske syn. Vil man gøre det kvalitativt med f.eks. livsverdensinterviews og deltagerobservationer, eller kvantitativt med spørgeskemaer og statistikker? Der er mange muligheder at vælge, men vigtigst af alt er den røde tråd. Ontologien, epistemologien, aksiologien og metodologien skal gerne have en eller anden form for sammenhæng, og man skal dermed være refleksiv over, hvorfor man vælger at gøre, som man gør. Arbejdslivet er et enormt komplekst felt, der består af mange faktorer og præmisser, der kan have indflydelse og indvirkning på genstandsfeltet. Der er mange ting, der er implicitte for os, så de fleste af os befinder os i arbejdslivet hver dag, og nogle ting kan derfor blive tavs viden. Den tavse viden og kompleksiteten af arbejdslivet gør det derfor enormt vigtigt at være refleksiv omkring, hvad man gør og hvorfor man gør det, når man undersøger dette. Og her kan videnskabsteorien være med til at gøre disse tanker og idéer eksplicite for alle parter. Arbejdslivet er noget, der på papir kan se ud på en bestemt måde, og så se helt anderledes ud i praksis. Det er altså et felt med mange facetter. Derfor kan man være nødt til at bruge forskellige retninger inden for videnskabsteori for at belyse et genstandsfelt bedst muligt. Vi kan fx nævne undersøgelsen om buschaufførerne. Her kombinerer man kritisk realisme og konstruktivisme til at belyse det her genstandsfelt, og man bruger flere forskellige metoder. Der kan fx nævnes surveys, observationer, individuelle interviews, fokusgruppeinterviews og aktionsforskning, hvor man her bruger fremtidsværksted. Det her virker som en enormt stor blanding af mange forskellige metoder, men det er muligt, da de videnskabsteoretiske overvejelser omkring processen, til- og fravalg osv. i denne undersøgelse er gjort tydelige. Og ja, man kan godt sige, at de er skåret ud i pap. Men på den måde er refleksionerne gjort eksplicite for både forsker og læser, og på den måde er det til at forstå, hvad det er, der er blevet gjort, og hvad det er for nogle præmisser, der er blevet arbejdet under. Efter at have set overordnet på videnskabsteori, vil vi nu beskæftige os med videnskabsteori mere specifikt i arbejdslivsstudier. På grund af arbejdslivets store kompleksitet, hvor nødvendigheden, magtstruktur, kulturforskelle, diskurser og interessekonflikter ofte er dominerende, er eventuelle begrebsdefinitioner vigtige at få på plads, fordi der ellers kan opstå misforståelser og uklarheder i forskningen. Det kan være svært at generalisere inden for arbejdslivsstudier, fordi arbejdslivet og arbejdsmarkedet er i konstant forandring og påvirket af mange faktorer, som vi har forsøgt at illustrere på billedet.
Feltet influeres af mange interessenters ønsker og krav fra f.eks. EU, regeringen, ledelsen, faglige organisationer og selvfølgelig det enkelte individ. Derfor kan forskningen som regel kun give et øjebliksbillede i en undersøgelse og appellerer ofte til kvalitative metoder frem for kvantitative. Arbejdslivsstudier indeholder som vist mange forskellige faktorer, der gensidigt påvirker hinanden i konstant omskiftelighed. Undersøgelserne kan derfor være svære at genskabe med samme resultater. Netop fordi arbejdslivets genstandsfelt er så omskifteligt og komplekst, er det vigtigt at stille spørgsmål til blandt andet ontologien og epistemologien, som vi har defineret tidligere. Ligesom det er vigtigt ved hjælp af videnskabsteorien at få gjort helt klart, hvad man fokuserer på i sit studie, og hvad man ser bort fra. Ved hjælp af et mindmap vil vi nu definere de videnskabsteoretiske begreber, som vi finder helt centrale i studiet af arbejdslivet. Refleksivitet sættes i midten af mindmappet, fordi refleksivitet bør gennemstrømme hele forskningsprojektet. Man bør reflektere over, hvad man gør, og hvorfor man gør det hele vejen igennem. Et af de centrale begreber er konsistens. Der skal være systematik og sammenhæng igennem hele projektet. Det betyder, at der skal være sammenhæng imellem litteratur, empiri, metode og analyseform. En del af konsistensen er også, at man tydeliggør, hvilken videnskabsteoretisk retning man har valgt. Den videnskabsteoretiske retning skal kunne genkendes i alle elementerne i projektet, så der opstår den røde tråd. Et andet væsentligt begreb er autenticitet, som vi her har oversat til synlig forsker. Det betyder, at forskeren skal gøre sin forforståelse synlig for læseren, så det bliver tydeligt at se, hvad forskeren har lagt fokus på og hvorfor, og dermed også, hvilke til- og fravalg, der er foretaget. Desuden er det vigtigt, at man som forsker tænker over, om man eventuelt kan have påvirket forskningen via sin interaktion med forskningssubjektet. For eksempel at reflektere over, hvilke spørgsmål der er stillet, og hvilke der dermed ikke er stillet. Det sidste begreb på mindmappet er transparens, som står for, at der skal være gennemsigtighed igennem hele forskningen. Det betyder, at man, som sagt tidligere, hele tiden reflekterer over, hvad man gør og hvorfor man gør det. Det kan man for eksempel gøre ved at synliggøre de betingelser, man har forsket under. For eksempel er det ikke sikkert, at de ting, man havde tænkt sig fra starten, ender med at kunne lade sig gøre i praksis. Det var de begreber, som vi har fundet vigtige at komme omkring, for at opnå den famøse røde tråd igennem forskningen. Vi mener, at man ved at reflektere eksplicit over disse begreber har bedst mulighed for at sikre, at den udførte forskning bliver troværdig, genkendelig og dermed anvendelig. Igennem f.eks. projektskrivningen er videnskabsteorien central. Videnskabsteorien følger hele opgaven og processen fra start til slut, og har derfor indflydelse på alle elementer i projektet. Ved at placere sig i en videnskabsteoretisk retning, arbejder man inden for nogle præmisser, der gør, at man laver til- og fravalg baseret på perspektivets ontologi, epistemologi, aksiologi og metodologi. Det har indvirkning på f.eks. disse projektelementer som problemformuleringen, metodevalg, teorivalg, analyseform og konklusionen. Her er kort 2 eksempler, der behandler det samme emne, men griber det an på forskellig vis på grund af deres videnskabsteoretiske retning, ud fra metodevalg og erkendelsesinteresse. Det første eksempel er med emnet trivsel i organisationen, og der kan man vælge kritisk realisme som videnskabsteori, som skaber de her præmisser for undersøgelsen. Man vil undersøge, hvordan strukturerne har indflydelse på individets oplevelse af trivsel på deres arbejdsplads. Som metode kan man vælge observationer, der kan kortlægge strukturer, som medarbejderne ikke er opmærksomme på, og derfor ikke kan italesættes i interviews. Erkendelsesinteressen er det frigørende og kritiserende opgave, der består i at identificere dialektiske forhold mellem strukturer og aktører, og synliggøre de dybere strukturer for på den måde at frigøre. Det kan sammenlignes lidt med et isbjerg, hvor det, der skal undersøges, er alt det under overfladen. Det andet eksempel er med samme emne, trivsel i organisationen, hvor man kan vælge fænomenologi som videnskabsteori.
Det skaber nogle andre præmisser for undersøgelsen. Her er det en undersøgelse af medarbejderens forståelse af begrebet trivsel. Metoden, man kan vælge, kan være kvalitative undersøgelser. Interviewsene skal være repræsentative, men det skal være livsverdensinterviews, hvor man ønsker at få indblik i individets livsverden, for på den måde at forstå fænomenet i den kontekst. Individet skal se sin kontekst i form af deres egen livsverden. Erkendelsesinteressen her er, at man ikke ønsker at forandre, men udelukkende at beskrive det givne fænomen. Der kan være mange forskellige elementer, der har indvirkning på den videnskabsteoretiske dispositioner. Det kan være for forskeren, det kan være muligt og ikke muligt at undersøge forskellige ting. De ting, der kan indvirke på det, kan være sådan noget som økonomien, eller tidshorisonten, eller forudbestemte betingelser. Det kan også være problemformuleringen. Her skriver man jo sin erkendelsesinteresse, og man definerer hermed også, hvad man ønsker at undersøge, og hvad man vælger fra. Det har indflydelse på, hvilken videnskabsteori, der er relevant at inddrage. Videnskabsteori samt projektelementer og betingelserne påvirker hinanden dialektisk. Hvis det ene ændrer sig, vil det have indflydelse på den anden. Man kan igennem sin problemformulering implicit have lagt sig et videnskabsteoretisk perspektiv, men løbende finde ud af, at betingelserne ikke gør det muligt at undersøge det, man i første omgang ønskede. Modsat kan det have et bestemt videnskabsteoretisk blik, hvilket så fastlægger nogle bestemte metoder for undersøgelsen samt spørgsmål for problemformuleringen.